Hej sammen, velkommen til den her video. Videoen er lige derude. Jeg har lavet for pranken klar, på grund af, at vi lavede en fejl. Den her. Det er med salt på. Så, ja. Willum, hvor lagde du egentlig den her trøje? Hvor der? Men du skal komme ind igen nu. Pranken er klar. Ja, vi hænger hund. Kom se den. Der. Så, rundt om. Hov. Ej, du står bare herude. Herude. Okay. Stille bare lige. Wow. Stille. Jeg skulle lige vente om. Vente om. Sådan der. Hvor baby? Er det klamt? Synes jeg ikke. Åbn munden. Jeg kan lugte af agurk. Må jeg ikke få det i hånden? Nej, du skal ikke røre ved det. Nå, Bare det, prøv at æde det. Åbn munden. det er syltet agurk. Åbn munden. Det er syltet agurk. Jeg kan syltet agurker. Det er agurk. Må jeg ikke få det i hånden og spise det selv? Du skal ikke mærke ved det så. Agurk. Agurk. Så prøv at spise den. Noget mere. Nej. Godt, den her prank fejlede. Totalt. Det var en agurk. Men med salt på. Nå, så er Willums smagsans meget bedre end mine, for jeg kan ikke lide det. Smager agurk. Nu skal vi på stranden. Beach. Så, adios. Kan du ikke gøre noget med stumle? Jo, men det bruger det ikke. Min mor tager det væk. Så, adios.